Hej, jeg Hej, hedder Line. Jeg er med i Team Free21 Danmark, og jeg skal sige velkommen til Erik Sørensen. Velkommen, Erik. Tak. Erik, du er oprindelig advokat fra København, og du arbejder nu som investor i Schweiz. Og i morgen så er du faktisk på vej til Aarhus for at holde foredrag til et Free21 arrangement. Så hvad skal det foredrag handle om? Det skal handle om de tiltag, de restriktioner, der gælder, og den diskrimination, der finder sted mellem vaccineret og ikke vaccineret. Og jeg formoder, at der kommer en lille sløjfe på halen, fordi de sidste dage er der jo varmet kraftigt op til, at der skal indføres tvangsvaccination. Og det betyder, at det er jo et helt andet game lige pludselig. Så relevansen af spørgsmålene omkring menneskerettigheder og de nuværende restriktioner blegner måske en lille smule i forhold til, hvad jeg formoder vil være dagsordenen omkring nytår. Okay, så det er vigtigt, det der finder sted i morgen. Og nu snakker du menneskerettigheder. Og der er jo flere og flere, der ligger retssager an, eller prøver simpelthen at tage det den vej igennem. Tror du, at retssager de kan afhjælpe noget i forhold til den situation, vi står i, hvor menneskerettigheder de står til at blive overtrådt? Ja og nej. Det er desværre tidskrævende, ligegyldigt, hvad vinkel man har. Det er nu, folk diskrimineres til højre og til venstre. Jeg tror mere, at det er vigtigt at gøre det klart for de myndighedspersoner, der er involveret, og de politikere, der lytter til myndighedspersonerne og vedtager tiltag, der er diskriminerende, at de forstår fra start, at det, de gør, er forkert. Det ses også i tallene på Serum Instituttets dashboard, hvor i rundtal i går, en ud af fire nye bekræftede tilfælde er ikke vaccineret. Tre ud af fire er vaccineret. Og hvem har anledning til at gå hen og lade sig teste? Det har navnligt de ikke vaccineret. Jeg har svært ved at se, hvorfor vaccineret gider at stå og lade sig teste i regnvejr. Men sagen er altså, at tre ud af fire nye sager er blandt vaccineret. Så lyder det fra politikere i de her dage, Per Larsen for de konservative og Jens Rode for Kristendemokraterne, at det er en god idé med tvangsvaccination, fordi det er de vaccinerede, der bærer sygdommen, og det er de vaccinerede, der er en belægning af sygehusvæsenet. Igen, talgymnastik uden hold i virkelighed, for i dag er to tredjedel af de indlagte vaccineret. Den tredjedel af de indlagte, der ikke er vaccineret, opgøres på en morsom måde, nemlig man tæller med, hvis man har været testet positiv inden 14 dage, forud for indlæggelse, og alle ikke-vaccinerede testes ved indlæggelse. Det gør vaccinerede ikke, kun hvis de er syge, og de bliver testet positivt, tæller de med. Og det fordrejer jo tallene. Fuldstændig og aldeles. Og derfor er at de der tal med, altså som en slags headcount, hvem er indlagt, og ikke alt muligt med per 100.000 af en befolkningsgruppe, som er sammensat, som tilfældighederne nu er. Men går man ned af gangen på sygehuset, så er to ud af tre vaccineret. De andre vil det være svært at finde, fordi de omfatter folk, der bare testede positiv inden for de sidste to uger og er indlagt for et dårligt knæ. Hvis vi kigger på de tal, som det endnu ikke er lykkedes at vriste ud af Serum Instituttet,
Nemlig, hvem er det, der dør i Danmark af denne her sygdom? Det tal er meget svært at få fat i. Jeg venter stadig på det. Men de engelske myndigheder har hele tiden offentliggjort det, og det bliver skævere og skævere. Og nu er det omkring 90% af de dødsfald, der henføres til covid-19, der er blandt de vaccinerede. Ja, så der er noget, der ikke stemmer overens med historien, som vi fik at vide fra starten, da det var, man introducerede vacciner som ja, løsningen på det hele. Ja, men der kan man så have alle mulige idéer om, hvad det går ud på. Men omvendt kan man også sige, hvordan kunne de vide bedre? De fik jo nogle studier serveret, der anførte en virkningsgrad på 95%, baseret på producentens egen subjektive vurdering efter telefoninterview med de vaccinerede og de, der fik placebo. Og det var producenten, der bestemte, hvem der skulle PCR-testes for at hitte ud af, hvem blev syg af sygdommen, og hvem blev ikke. Og de konkrete tal for Pfizer er, at der i den ene gruppe var 160 personer, og der var 9 i den anden. Der var 22.000 i begge grupper totalt. Så det statistiske materiale for at udfinde en effektivitet på 95% beror altså i Pfizers tilfælde på godt 170 mennesker. Det er ikke ret meget. Og sidenhen er det også kommet frem, at fra at man begyndte de første injektioner, til man unblindede placebo-gruppen, er der 23 dødsfald i vaccinegruppen og 17 i placebo-gruppen. Omvendt, der er aldrig nogen, der har lovet, at produktet mindsker dødsfald. Det er et ønske, det er en drøm, men der er aldrig nogen, der har lovet det. Der er aldrig nogen, der har lovet det, og derfor så er der altså ikke belæg for at inddrage eller afvikle eller begrænse menneskerettighederne. Og i morgen, når du skal holde foredrag, hvad er i en sætning dit vigtigste budskab til det publikum, der kommer for at høre dig? At vaccinerede smitter, og de smitter hinanden. De går gladeligt rundt og lever et normalt liv, og det skal de for den sags skyld også have lov til. Men de skal ud af den vildfarelse, at ikke vaccineret udgør en større fare, end de selv er for hinanden. Og derfor er enhver restriktion, der pålægges den ene smittebærende gruppe og ikke den anden, usaglig og efter min opfattelse ulovlig. Tusind tak, Erik. Jeg skal sige tak for nu. I morgen må du have en rigtig god rejse til Aarhus og til alle jer, der lytter med her. Så går det løs kl. 20.30 i morgen på beboerhuset Bodøvej i Aarhus. Man kan stadig nå derhen for at være med. Tusind tak og rigtig god dag derude. Tak for nu, Line. Hej. Selv tak.